Fin vind også nu. Ja, så er solen ved at være væk. Den er faktisk gået ned. Så nu var det det. Årets længste dag. Hvad er klokken? Hvad skal vi sige, klokken er? Lad os sige 22.10, gik den ned. 22.10. Så. Andu er snart anholdt, og så er det den dag. Tak for i dag.